Sprængstoffer på toast. Held og lykke. Det kan man ikke, Sille. Og det der, det bliver filmet, og det skal så meget af i fraklip. Okay, og kør! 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 Det er fint, så prøv at se sådan lidt mere. Du spionerer væk op. Okay. Den ligger der. Charlotte, hent den. Kør! Så Charlotte, du begynder bare at gå nok op. Du skal ikke holde fat i. Sådan der, nemlig. Jo, Sille! Okay, så gå Charlotte hurtigt.